Det er godt, at man sådan håndmus på. Ja, han spiser. Ja, er den snart tom? Ja, den spiser. Er den tom nu? Det er godt. Alfred, du stiller den op på bordet. Ja, og han skal ikke have mere nu, vel? Så er han jo godt. Hvor er I dygtige. Skal vi så have vasket fingre?